være her flot. Er det rigtigt, bjerg? Ja, jeg vil nu snarere kalde det klipper. Men selvfølgelig så er det sådan en slags bjerg. Det ligner sgu da bjerg. Ja, det gør det sgu da faktisk. Hvad hedder de mennesker, du skal bo hos? Det ved jeg ikke. Det ved Julie. Hvor bor hun? Her er Gud hjemme hos sin onkel Fusser. Han maler billeder. Nå, men så skal vi jo bare finde nogen, vi kan spørge. Har slet ingen mennesker? Næh. De sover som nok middagssøvn alle sammen. Eller det kan være, at de er inde at spise. Ja. De er nok blevet så forskrækket, da de så os komme, at de er flygtet ind i husene. Eller det kan være, at de er døde. Ja, det kan godt være. Nej, der går en dame. Hæ? Undskyld, men ved I, hvor der bor en fisker, der går og venter på, at jeg skal komme på ferie? Jeg hedder Sonja. Nej, det ved jeg ikke. Der kommer jo så mange. Hvad hedder den fisker? Det er det, jeg ikke ved. Ham der har lovet at hjælpe mig. Han har cyklet mig helt nede fra damperen af. Goddag, fru. Ja, undskyld, men vi har et lille problem. Jeg ser, at denne lille pige, Sonja, ved ikke, hvor hun skal være. Så de skulle vel ikke tilfældigvis kende en anden lille pige, som hedder Julie, og som bor hos en maler, der kalder sig Fusser. Jo, det tror jeg da. Nå. De skal bare gå den vej op forbi det røde huset med skorstenen. Oh, ja. Og holde til højre. Højre. Og lige til de kommer til et hus, der hedder Mons Pers hus. Så i huset bagved. Tusind tak. Tak lige dem. Og ordentligt taknemmelig, fru. Tak. Farvel. Skal vi ikke cykle? Nej, vil du være ærlig talt. Vi har cyklet nok i dag. Jeg synes hellere, vi skulle spacere. Til at cykle. Hvad synes du, der slet ikke er nogen hjemme? Ja, så er jeg bange for, at jeg bliver nødt til at sende dig hjem igen. Du vil ej hjem. Jeg har aldrig før været på rigtig sommerferie. Forstod de, hvad den dame sagde? Ja, hun sagde noget om Mons Pers hus, og det ligger der. Åh, bor Julie der? Nej, hun bor til bagved. Julie! Julie! Husk nu din kuffert. Gud, Sonja, jeg vidste slet ikke, at du kom. Det skrev du selv, jeg skulle. Jamen, jeg vidste ikke, du havde fået lov. Hej. Han der har hjulpet mig med at finde dig. Han har cyklet mig hele vejen. Det er Julie. Ja. Her til kuffert. Så kan du forhåbentlig klare dig selv nu, hva'? Hvor skal de bo henne? Og lige ned på hotellet. Må vi komme og se der sommerfugl, hvis de fanger nogen? Ja, selvfølgelig. Hvad hedder de forresten? Og Kravemose. Christian Kravemose. Tak for cykelturen, her Kravemose. Ja, det var så lidt. Ingen årsag. Nå, men adjøs. Han er smadret fik. Sindskab sted, du bor. Onkel Fusa? Ja? Sonja er kommet. Hvad for en, Sonja? Hende hjemme fra gaden. Hvordan er du kommet herover? Med dampen. Der var en mand, som hedder Kravemose, som skulle herover fra en sommerfugl. Og så tog han mig med på sin cykel. Det lyder sørme mystisk. Julie skrev selv, at der var en fisker, der gerne ville have et feriebarn. Hvem i alverden er det, Julie? Jeg fortalte dig selv forleden dag, at fisker Ankers kone selv havde sagt, at de faktisk godt havde plads til et feriebarn. Jamen, du har da ikke fortalt det, men du har skrevet til efter Sonja. Jo, du har nok bare hørt efter. Søren sagde det også til dig. Jamen, vi må hellere gå ned og snakke med fru Anker. Så hvis det er noget værre noget, det her, så jeg bare vil tage det fine have været hjemme. Jamen, hun er jo i Norge. Ja tak, det ved jeg da godt. Men vi kan ikke, har ikke plads til flere her, vel? Og fru Kofod, hun har sin syge mand. Fru Anker sagde selv, at hun godt kunne. Vi går ned og snakker med hende. Kom. Du må hellere tage kufferten med. Hvad var det nu, du hed? Sonja? Nej, lad mig så tage. Altså, jo, det er min tid. Det må du sørge om at klare. Jeg kan ikke have en hæst gående. Jeg kan ikke køre med det. Sikke sødt, lille hus. Er det her, jeg skal bo? Vent nu bare, Sonja. Jeg ved ikke noget nu. Det er altså noget, Julie har gået og lavet, ikke?
Ja, undskyld, fru Anker, men Julie har skrevet til den lille pige der, den lyse. Jamen, goddag igen, Sonja. Jeg mødte jo Sonja for en times tid siden for Norsan. Har du fundet den familie, du skal bo hos? Ja, for det var Julie selv, der skrev, at de gerne ville have et feriebarn. Og så lånte vi penge til billetten. Og da jeg kom til Ronden, var der en mand, der cyklede mig hertil. Det var fordi, du selv sagde forleden dag, at du godt havde plads til et feriebarn, fordi dine to piger var på ferie hele sommeren. Jamen, hvad er det her for noget? Jeg forstår ikke det ord. Gå hen og sæt jer, så skal jeg lave kaffe, og så fortæller I det hele en gang til. Du må meget undskylde det her, fru Anker, men Julia har skrevet til Sonja, og så kommer Sonja her og fortæller, hun skal bo hos dig. Sæt jer nu bare, så kommer jeg med kaffen. Nå, må jeg så høre, hvad alt det her det er for noget? De sagde selv, at de havde plads til et feriebarn, og så skrev jeg til Sonja. Hvad sagde din mor, Sonja, da hun havde fået Julies brev? Hun sagde, det var da skønt, og så skaffede Frede penge, og så fulgte de mig alle sammen ned til damperen. Jeg anede ikke, at Julie havde skrevet. Det gjorde du vel nok. Du hjalp mig selv med at skrive adressen. Jeg vidste jo ikke, hvad du havde skrevet, ikke? Jo, du gjorde. Det har jeg også fortalt dig en gang. Ja, jeg må jo snakke med Hans først. Jeg kan jo ikke sidde og tage en pibel i høfsæderen og spørge ham. Jeg kan ikke forstå en lyd af det, de siger. Åh, det lærer du snart. Når du først har lægt med bællen ad et par dør, så forstår du det hele. Så må hun gerne bo her? Kanskje. Men jeg skal jo snakke med vores far først. Kan de slet ikke snakke som hjemme i Danmark? Øh, er du dum. Vi er sgu da i Danmark. Jamen, så ligesom vi snakker i København. Jo, men vi kan bedre lige snakke bornholmsk. Det lyder underligt. Hvor er din mand henne? Han er nede på havnen. Men løb du nu ud med Julie og tjek dig lidt omkring. Du er dødskøn, fru Anker. Kom, Julie. Vil du så hjælpe mig med at skrive et kort til min mor i aften? Så bliver hun så glad, når hun hører, at det var rigtigt, jeg var inviteret herover. Ja, det må jeg sige. Ja, jeg havde jo faktisk tænkt, at vi kunne godt have en sød liden people her i ferien. Og så får vi den, Sonja. God ved, hvad Hans er, nej, siger han. Ah, send hende hen til os, hvis der er noget vejen med hende. Nej, det går nok alt sammen. Jeg erklærer mig til at se Hans' ansigt, når jeg opdager den lille 20-havnøgn. Hvorfor er det altid sådan nogle små hus på Bornholm, Julie? Det ved jeg, ikke? Søren, Sonja er kommet. Dag, Søren. Det er min fætter. Dag, skal du bo hos os? Nej, hun skal være feriebarn hos Fisker Anker. Kan du ikke huske det brev, jeg skrev? Hvad sagde fru Anker? Hun er skæveskøn. Jeg får min egen værelse. Det sagde hun ikke. Hun skulle først snakke med sin mand. Du er fuld af løgn. Gud, jeg er ej. Rev med op og klatre i bjergene, Søren. Hvad for en bjerg? Det er bare klipper. Det er der bjerg. Det sagde jeg Kravmose selv. Hvad for en Kravmose? Det er en mand, som skulle over for at fange sommerfugl, som cyklede Sonja fra damperen. Render I med op på Bukul? Jeg skal først have noget at spise. Jeg er også sulten. Vi spiser ude i haven. Ja, ja, ja. Se, en underlig have. Er den ikke flot? Det er også et underligt hus. Det er et atelier. Det ved jeg ikke, hvad er. Nu kommer Julie med maden. Du skal have franskbrød. Ja. Åh, jeg er skrubsulten. Jeg har ikke fået andet end solvand i dag. Er der ingen sommersalat? Der er tomater og gurk. Gud, jeg lovede onkel Fus at have en røget sild. Render I med? Jeg kan ikke fordrage røget sild. Det lærer du nok. Man spiser slet ikke andet her på øen. Kun røget sild. Ja, det skal I få. Kyver, her lugter. Her lugter det dejligt. Værsgo. Det er helt varmt. Hvor meget bliver det? Det bliver 6 kroner, tak. Hvem er det, du var med i dag? Det er Sonja hjemme på gaden. Hun kan ikke lide røget sild. Kan hun lide røget sild? Så skal hun sandelig sendes hjem igen. Jeg kan da godt spise røget sild. Jeg er i hvert fald hundesulten, så er jeg ligeglad med, hvad jeg spiser. Værsgo. Først rygbenet,
og så de små sideben. Og så salt på. Jeg vil have et stykke franskbrød. Alt kommer du salt på. Jeg vil have sukker på. Sukker på røget sild? Du må være sindssyg. Eller du også skenet. Jeg sutter det bare. Det er det bedste. Nå, han er redt begyndt. Sikke noget røveri. Er der flere sild tilbage? Hør Morten og Tine sige goddag til Sonja. Hej med jer. Skal I med op og glæde dig et hjerne? Hør, Morten, her er en sild til dig. Du kan selv smøre, ikke her, mand? Nej, Morten skal til fodbold. Kan du tage Tine? Åh, hun skal da også med op i bjergene. Ikke også, Tine? Jo. Kom, vi render i forvejen, Tine. Hør, hvad så med det her svineri? Vi rydder op, når vi kommer hjem. Åh, ja tak. Fru Kuffet kommer jo i morgen. Hvor går man i vandet hen? I suserenden, for der er et bællehul. Eller i pengekisen, eller i Møllers badekar. Det lyder som om, jeg er pigt belovet. Skal vi gå i vandet? Jeg har ingen badedragt. Du kan låne min den ene. Tine springer i på den dybe med badebælte på. Jeg kan ikke svømme. Ikke Tine heller ikke. Skal vi ikke vente med at gå i vandet til i morgen? Vi kan finde på noget spændende at lege. Vi kan løbe kap rundt om søen. Åh, ja. Tine, du kan tage mig i hånden. Hende behøver du ikke tage i hånden. Hun skal nok komme. Hun er så ked af, at hun er en pige. Hun har aldrig prøvet at have en kjole på. Så er der sørger med søn, vi kalder en Tine. Skal vi ikke finde på et smart drengnavn? Så kan vi døbe hende. Hvor er der noget vand henne? Oppe i Gråmyr. Hvad er Gråmyr for noget? En sø. Kom, vi stanser derop. Til Tine. Hvad vil du hedde? Søren. Nej, der kan ikke være to, der hedder Søren. Morten. Nej, så er der to Mortener. Hvad med Frederik? At det hedder kongen. Er det ikke smart? Jo. Læg dit hoved ned. Det er sådan der. Alt har fuld af haletusser. Jeg døber dig til Frederik. Så, nu er du Frederik. Nu er der ingen, der må sige Tine til dig. Det koster en bøde. Syng en salme for pokker. Vi synger den der lille Guds barn. Lille Guds barn, lad skader dig. Tænk på din fædre i himmeri. Han er så god, han er så god. Ingen kan stå hans magt imod. O Guds gelov. Yeah!
vi skal. Okay, helt min fejl. Vi er kun. Hvis de kommer over på den anden side, så kan jeg lige komme ud her. Langt fyr. Ja, det er en fiskestang. Ja. Christian Krademose. Felix Møller. Ja. Stor fornøjelse. Nå, de gør måske studier i marken. Nå, det er som jeg har sagt. Jeg sysler lidt i naturen. Ja. Nå, jeg skal ikke opholdes. Som bare lige herover og have en kop kaffe. Ja, vel. Jeg tager ud på en lille tur. Hvis de har lyst at gøre mig selskab, så... Ja, meget, meget. Ja. Tak. Ja. Jeg skal lige ind og meddele mig. Ja, ja. Jamen, vi ses, ja. Jamen, det er klart. Med sukker og fløde. Med! Jeg beder om en kaffe. Tak. Ja, værsgo. Nej, naturligvis to kopper. Tak. Tak. Ja. Tak. Med forlov. Har du boet her længe? Nej, jeg kom for et par timer siden. Det er cyklende fra Rønne. Ja. Jeg blev opholdt lidt på vejen, fordi jeg fik selskab af en ung dame. Nå. Der er nogen, der kan. Ja, hun var en 10-11 år. Så. Ja, vel. Nå. Jeg vidste, om hun er nået frem til de mennesker, hun skulle bo hos. Herr Kravmose! Herr Kravmose! Det er Kravmose, og det er Søren, og det er Frederik. Han er lige blevet døbt. Ja. Julie kender de. Ja, ja. Vi er nede hos den fiskerkone, de ved, vi skal. Hun var mægtig glad for det, jeg kom. Ja, det er jo så min lille rejseledsagerske, og det er herr Møller. Skal de også fiske og fange sommerfugle? Nej, jeg arbejder. Jeg sælger kasketter. Kasketter til hvem? Ja, det er jo ikke til ismæreriet. Er de smarte? Jo. Kom nu, Sonja. Du skal altid stå der og hænge hos de voksne. Hold bøtte. Husk, vi skal se deres sommerfugle. Ja, selvfølgelig. Farvel, herr Kravmose. Farvel. Farvel, kasketkarl. Hvad? Sagde hun kasket? Ja, kasketkarl. Sikke en skøn butik. Jeg har næsten 50 kroner, når mor sender mig de 13, hun skylder mig. Jeg skal købe en skøn ting til hende. Hun har fødselsdag om et par dage. Se den skønne der. Nej, se det armbånd. Jeg vil købe sådan en lille figur der. Nej, se det askebær med hestehoved. Hvad koster? 2,75. Det køber jeg sgu. Dag, fru Anka. Det er mig, Sonja. Det er godt, du kommer, Sonja. Lige til spisetid. Har du haft det sjovt? Skønt. Vi har mindst gået 100 km af bjergene. Og så døbte vi Tina om til Frederik. Og så købte jeg denne her til mor. Nej, hvor er det pænt. Vil du hjælpe mig med at sende den? Ja, selvfølgelig. Du lige ud på badeværelset og vask dig lidt. Det er lige herude. Okay. Dag, kærne. Dag. Madding i dig strejs. Jamen, jeg skal lige vaskes. Og kan du vente et øjeblik? Der er desværre optaget på badeværelset i øjeblikket. Hvad vil det sige? Ja, der er en derude. Har vi kanskje fået gæster? Nej, men jeg har en overraskelse til dig. Ja, det løber jeg fanget mig godt. Det er en feriebælle, som skal bo hos os i sommer. Sæg goddag til høren, Sonja. Ja. En feriebælle, sagde du. Har vi kanskje bestilt en feriebælle? Jeg forstår ikke ret meget af, hvad de siger. Men min veninde, der bor oppe hos Fusser, skrev, at de gerne ville have mig på ferie. Og derfor kom jeg i morges. Nej, nu forstår jeg høren. Tydde mig ikke mok mere.
Ej, men nu skal jeg forklare dig det hele. Du ved, Julie, det er hende den svorthårede, som bor oppe hos Marlons. Hun har skrevet til Sonja, at vi havde masser af plads til en ferie, Belly. Og det havde hun jo faktisk ret i. Ja, og så kommer den her, Sonja, og ødelægger alle vores fred og ro hele sommeren. Det er jo forfærdeligt. Det er da ikke så forfærdeligt. Jamen så velkommen da, Sonja. Det er flest ligesom hjemme i Danmark. Julie sagde, man kun fik røget sild her på Bornholm. Nej, du kan ikke tro. Kerne, hun laver den bedste maden på hele øen. Kerne? Hedder fru Anker Kerne? Det er meget pænere end fru Anker. Jeg må nok se forordnet Sonjas ting. Balchow. To midterdele. En, to, tre, fire under shirt. To par bøjser og to par sokke. Yeah. Vi kommer nok til at købe vores gæste et par shorts. Og et par gummisko, tror jeg. Ja, gjorde du bare det. Tøb bare. Jeg tror alligevel, det var en god idé med den forfærdelige København og Bibling. Ja. Det tror jeg.